Morten Østergaard, minister for forskning, innovation og videregående uddannelse. I daglig tale uddannelsesminister. Og så er jeg 36 år og valgt i år på det radikale valg. Hvorfor er du her på InnoeEvent her i Odense? Det er fordi, at det her arrangement og den her uge passer som fod i huse med den innovationsstrategi, jeg har præsenteret, som udover her ambitionen om, at vi får mere ud af de store investeringer, vi gør i forskning i Danmark, også har som ambition, at vores uddannelsessystem skal være mere innovativt, og de studerende skal være mere innovative. Og der er det her virkelig et fantastisk eksempel på, hvordan man gør det. Er der sådan nogle idéer, som du synes, der spejler ekstremt meget igennem, som du synes, at det er en rigtig, rigtig god idé? Jamen, jeg synes, at der er i hvert fald to ting, jeg har bidt mærke i, og det ene er, at hele projekterne går meget lige ind på det, som det handler om, nemlig hvordan kan man sikre, at eksempelvis patienter ikke behøver at rende ind og ud af hospitaler, men at man kan optage sin hjerterytme, som var et af de eksempler, jeg så på afstand, og kun behøver at gå til lægen, hvis der rent faktisk er noget galt. Og det andet er det her med at bruge eksisterende spilteknologier til at hjælpe patienter, i stedet for at det kun handler om sjov og spas hjemme foran tv-skærmen eller på iPad, så faktisk at bruge det til noget alvorligt i vores sundhedsvæsen. Det kræver jo ikke, at vi opfinder en hel masse på ny. Det kræver bare, at vi tjener kreativt om den teknologi, vi har. Har det inspireret dig på nogen måde, og hvordan? Jeg synes, som uddannelsesminister, så er det væsentligste inspiration er jo det, at det er to vidt forskellige uddannelsesgrene, altså produktionshøjskoler og en erhvervsakademi, der går sammen og bringer folk, som læser noget vidt forskelligt sammen for at lave nogle nye løsninger. Altså eksempelvis sygeplejestuderende og folk, der arbejder med IT og medier eller hvad det kan være. Og det at bringe dem sammen og give dem en tværfaglig undervisningsoplevelse, det kan rent faktisk være til, at vi får nye virksomheder. Det fortæller jo lidt om, hvorfor det er vigtigt, at vi indretter hele vores uddannelsessystem, så man møder andre end dem, man lige går og læser med til daglig.